Det er sådan, at nu skal vi snakke om, hvordan olie bliver dannet til vores projekt her i 8. klasse omkring geografi. Og vi har valgt punktet råolie. Og her har vi så en sø, det kunne være Gardasøen, eller et sted nede i Saudi-Arabien, eller Rusland, eller Sydamerika, højst sandsynligt, hvilket er der, hvor man finder mest olie nu om dags. Men det er sådan, at for 160-10 millioner år siden, som jeg sagde lige før, der er der fisk og plankton og levende mekanismer, der svømmer rundt i vores sø, vi har her. Og de falder ned på bunden af søen, når de dør, og skaber et lag der. Og de levende mekanismer, de vil så blive presset sammen af resterende sand og jord. Presset det hårdt sammen med et markant tryk. Og når de bliver trykket sammen, bliver det om til et sort flydende stof, som vi alle sammen kender som olie. Men imellem sandet og jordet og olien kommer der også noget naturgas. Naturgas, det kan man også bruge til mange ting. Og så nu er det her så, hvordan det vil se ud nu til dags, og frem for hvordan det så ud for 100 millioner år siden. Så vil der komme en båd nu, og den vil sætte en slange ned og hente olien, suge det op, og lad alt det resterende ligge.